Jeg har været udstationeret med Læger Uden Grænser i Swaziland, hvor jeg arbejdede i et stort HIV-projekt. De har en epidemi af HIV, og de kunne se, at de kunne simpelthen ikke takle det alene. Så de indbød blandt andet Læger Uden Grænser til at komme og være med og arbejde og bekæmpe HIV. HIV er en smitsom virussygdom, der nedbryder kroppens immunforsvar, så man ikke længere kan forsvare sig mod almindelige infektioner og sygdomme. Der er ingen vaccine eller behandling, som kan kurere HIV. Men vi har i dag en behandlingsform, som kan holde virus nede i blodet. Det er det, der hedder den antiretrovirale medicin. Og hvis man tager den dagligt hele livet, så kan man holde virus nede på et niveau, hvor man ikke udvikler sygdommen AIDS. Hvis man er HIV-smittet, og man ikke modtager behandling, som kan holde virus nede, ja, så vil man i løbet af en årrække få så dårligt et immunforsvar, at kroppen ikke kan forsvare sig mod almindelige infektioner og sygdomme. Man vil udvikle det, der hedder AIDS. Og AIDS dør man af, og det er der stadig millioner af mennesker, der gør verden over hvert år. Altså noget af det, der har gjort stort indtryk på mig, det var en dag, så snakkede jeg med en af vores chauffører, da vi var ude at køre. Og så siger han, jamen Trine, jeg er simpelthen så stolt. I begyndelsen, der døde et familiemedlem hver måned eller hver anden måned, og det var altså, det er jo mange at sige farvel til. Og nu, de her år efter, hvor folk er blevet testet og kommet i behandling, så er der sket en utrolig ændring ved, at der er flere familiemedlemmer, der overlever. Og han var stolt af at være med til at brede det her ud og gøre noget for sit land. Mange steder i verden i dag er det stadig meget svært at få adgang til at blive testet og få adgang til behandling. Det kan være, at man bor meget langt væk fra klinikker, hvor man kan tilbyde en testning. Det kan ikke nytte noget, at du har et superhospital et eller andet sted, hvis folk ikke kan komme dertil. Så det er simpelthen at få bragt medicin og behandling ud der, hvor folk er, og ikke forvente, at de bare nødvendigvis kommer til dig. Og det har jo betydet, at vi har fået utrolig mange mennesker i behandling. Det er også meget vigtigt at se behandling som en del af forebyggelsen. For hvis folk ikke har virus i blodet, ja, så kan man heller ikke smitte videre. I det hele taget er meget arbejde omkring HIV-AIDS begyndt at flytte sig ud af klinikkerne og tættere på lokalsamfundet. Det er meget vigtigt, at vi bliver ved at holde fokus på, at medicin til behandling af HIV-patienter skal være tilgængelig, også rent prismæssigt, for alle de mennesker i verden, der er smittet med HIV. Vi er ude i samfundet, ude har aftalt med høvdingen, hvor vi må være henne. Der er nogle mandegrupper, der er nogle kvindegrupper, hvor de mødes i forvejen, og så går vi ind der og får noget taletid til at fortælle om, hvad er HIV, hvordan bliver man testet, hvornår skal man i behandling, og hvad betyder det for dig, hvad betyder det for måske din ægtefælle, din kæreste, dine børn. Læger Uden Grænser arbejder meget med at opbygge små grupper af patienter, der eventuelt selv er smittet, som støttegrupper i samfundet. Expert clients er folk, som er HIV-positive, som er blevet trænet i konsultation og vejledning. Fordi at HIV har været sådan et stort problem i mange år i Swaziland, så betyder det, at mange børn er forældreløse. Enten begge forældre er døde, eller en af dem er døde.
I dag har vi et kæmpe problem i forhold til at give børn, der er smittet med HIV, den rigtige behandling for at holde virus nede i deres blod. Der er ikke udviklet speciel medicin til børn, og i dag er man nødt til at tilpasse de voksne doser på bedst mulig vis. Vi har stor brug for, at der i fremtiden bliver sat fokus på behandling af de HIV-smittede børn, så de kan få den medicin, de har brug for i de korrekte doser.